Ham der, han var mærkelig i går. Ja, det var virkelig mærkeligt. Altså, det gav bare overhovedet ikke Nej, mening. overhovedet ikke. Hvad synes du, Amalie? Altså, Amalie. Hvorfor svarer du ikke, når vi snakker til dig? Altså, Ja. er du helt væk, eller hvad? Ja, jeg tror bare, jeg er lidt. Ja, jeg kommer lige om lidt. Jeg har kigget på hele skolen. Altså, det giver ingen mening. Kig ind i omklædningsrummet. Jeg tror måske, må jeg herinde, eller? Ja! Hvem? Amalie! Amalie? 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 Amalie, er du okay? Hallo? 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 Kom.